Hvis du har fugt eller skimmelsvamp i kælderen, utætheder på taget, er forsikringen afvisende, står du måske over for en renovering, skal du bygge nyt eller købe ny bolig, uanset hvad er der flere ting, du skal være opmærksom på. Total Byggerådgivning er din uvildige og erfarne byggesagkyndige. Med baggrund som håndværkere, bygningskonstruktører og byggesagkyndige sikrer vi dig en grundig og faglig gennemgang af dine byggetekniske behov. Vi har altid tasken fyldt med nyeste kvalitetsudstyr, der kan finde årsagen til dine byggetekniske udfordringer. Vi holder altid vores viden opdateret inden for udviklingen i byggeriet. Vi ved, at 2 sager ikke er ens og går til hver sag individuelt. Vi møder dig i øjenhøjde og yder rådgivning i et forståeligt sprog, så du er klædt godt på. Vi dækker hele Sjælland. Ønsker du et uforpligtende tilbud, så kontakt os på 25 500 444 eller udfyld kontaktformularen på vores hjemmeside. Total Byggerådgivning. Din tryghed.